Velkommen til Peders Skovservice. Vi er et lille alsidigt firma, som løser mange forskellige arbejdsopgaver. Enten det gælder træfældning, stubfræsning eller flishugning, brænde eller græsslåning, plantning eller manuel renholdelse, samt juletræ og pyntegrønt, så kan vi tilbyde vores hjælp. Vi løser i dag opgaver for både den offentlige og private sektor,